nævne hans navn hver gang. Hey, du blev revet. Så, hvad fanden? Okay, og så døde jeg igen. Altså, det var fandme godt, de optog det. Hvad fanden skete der? Det er anden gang nu. Der kom et fyr hen, så var det bare sådan, yay, riff, så var det igen. Spawner vi til Ching. Ej! Det. Så spawner jeg ved til Ching, så det er Uchibu igen, der nakker mig. Han har nakket mig 4 gange nu, og jeg har ikke nakket ham. Uchibu. Uchibu. No. Ham tilføjer jeg i hvert fald ikke som ven. My friend. Og heller ikke til Ching. Han gider jeg ikke spawne med. Hvad så med my friend? My friend. Nej, det har jeg ikke gjort. My friends ikke... call me Lewis. Er der en, der er nede og skyde? My friends call me coach. Skal han fandme ikke. Ej, goddammit. Så skifter jeg kit til et eller andet tilfældigt, der ligger på jorden. Så tror jeg lige, jeg smider en healing pack. Så skyder jeg lige mig selv med en rocket launcher. Som, eller, som jeg bare har. Genial. Det er fandme dumt. Nej, det kan ikke anbefales. Det kan det virkelig ikke. Hey, combat efficiency. Fuck yeah. Hey, sister. Noob tube all day, son. Hey, der er lige en her, jeg lige skyder nu. Okay. Skal hey. Wow. Jeg går ned og kniver ham. Og det gør jeg altså. Og det gør jeg. Dammit! Jeg var ellers lige on a row there. Hvis jeg selv skal se det. Åh, oh, yes. Så lige HP igen der, Marken. Fik en! Nu er jeg så også kun 4 i liv. 6. Sådan skidesmart. Det skal ligge godt. Og hele... Ej! Shoryuken! Emil Kensa. Shoryuken! Sådan det for navn. Hadouken! Hold kæft. Jeg tror altså, vi vinder den. You think? Jeg skulle til at sige, at vi tror, at vi taber den, så er jeg... Vores lyd, så bliver sur. Ej, vent! Hvad for noget? Jeg skulle lige... Kan jeg ikke spawn ved dig? Nej, jeg sad i en kamp om. Med en eller anden nis... Er det Q eller O? Nissan. Nist O eller 0. Hvad laver han? Jeg vidste, at jeg ikke skulle køre med den af. Han er dem, de andre ikke må lege med, Rasmus. Ja, fat. Det kan jeg mærke. Han har ræst livet i 5 miner. Meget. Bare fordi han kan. Ja. Bare fordi han er sådan en guys guy. Shit en torsk. Shit en fiske. Hvad? Er det dig der? Nej, det er Tichin. Jeg følger efter Tichin. Nej, han sniger jo skid. Nu kalder du ham også Tuchinko. Nej, Tichin. Tju-tju. Der er ikke noget ui. Der er masser af ui. Det kan da komme. Ja, kan du. Har du egentlig lagt mærke til ham der, Chiching? Han er med i en klan, der hedder PS3. Hvordan kom de dog på det navn? Jamen, de er virkelig kreative. Det sker der, jeg ønsker også kreative som dem, mand. Hvor fanden? Oh shit. Jeg hader det, når man kan se en besug. Eller hvad hedder det, en kampvogn, der lige kommer ud af. Ja, det er også... Det er rimelig træls, vil jeg gerne indrømme. Ja, det er faktisk... Åh, oh, shhh! Det skal ikke være for fint til at indrømme, det er rimelig træls. Nu fik jeg Limon. Limon? Han vil gerne være ligesom Pokémon-drøm. Oh shit, son! Det så du nok ikke lige, var. Det var rimelig MLG. Shit. Hvad har du nu for? Jeg fik bare et double kill. Fordi jeg prøver MLG. Jamen, du er vild. Ah, så jeg lige den claimer, og så løb jeg lige ind i den. Ej, det var lidt dumt. Det var faktisk rimelig dumt, ja. Inden du så er der en kampvogn her. Mm. Ja. Mm. Jeg spawner for dig. Så nakker vi lige ham her mekanikeren, og så tager vi hans kampvogn. Shit, okay. Det er igennem ting. Den er stadig ikke... Nå, der sidder der en i den. Fight, ja. Nå. Grenado! Totalt igennem ting. Jeg kaster... Du jeg står oven på den. Hey, gutter! Hvad nu kører jeg den. Åh. Oh. Det er lidt dumt.
Hvor fanden er den der dreng? Jamen, hvordan skulle han kunne skyde mig, når jeg står overfor? Hvor fanden er den der knight? Au. Åh. Oh. Stod der? Fanden, nej, så tog han derovre. Det var... Der. Munul. Munul. 57, ikke? Genialt. Nemlig. Det er det, man gør, som jeg så. Yay! Har vi lige her på kampen? Hvad? Hvorfor? Nogen prøver at ringe til mig. Åh, nej da. Åh, nej da. Son Michael. Son Michael, du må ikke ringe til mig. Hvad er det? Det sagde du så meget af, det der. Son Michael. Undskyld. Hvor endda er også en pige. Jeg håber virkelig, du værdsætter, hvor mig er lige offer for dig her, Rasmus. Det kommer an på, om det er en eller anden med en pige. Over Skype. Det må være første gang. Så skriver en gang i noget. Ja, det kan jeg fandme love dig for, jeg har, sådan Michael. Nu har du lige du sagt... Du har vist han... også gang i noget. Sagde du ikke lige før, det var en pige? Nej, der er nok flere i opkaldet. Nå. Det er en Skype orgy. Kan jeg godt se, hvor meget jeg opgiver for din skyld. Ja, ej fuck. Shit, jeg har en ringsko. Ej. Nooo. Hvilken en er du? Er du der? Ham her? Jeg er en mand. Er du ham her? Jeg er en mand. Nu kan jeg lige stolt. Det er altså et billede. Nå ja, okay. Hvad er du så? Hvad er du så i virkeligheden? Herlig. Og jeg gør. Okay, den var den reference var der nok 10% der fattede. God damn it. Altså jeg fattede den ikke. Nej. Det er fordi du ikke ser nok The Creatures. Det er derfor. Ja. Har du set de er flyttet ind i deres hus? De har fået et hus. Det er vanvittigt. De har fået sådan en kæmpe stort hus, en nærmest sådan en mansion eller sådan noget, hvor de hvor 5-6 stykker af dem, de skal bo i. Altså, hvor meget tjener de lige på det her? De tjener garanteret røv meget. Det er fedt, når jeg kan se på dem alligevel. Det er rimelig vanvittigt. Det er ham, der er Uber-hexanova, eller hvad han hedder. Ja, det var fucking fedt. De lavede sådan en sådan videotour af huset. Det var første gang, de kom der. Og så kommer de hen til hans rum, og så sidder han på toilet. Og han bare sådan, I'm fucking taking a shit! Go away! Man kan, så man ser ham ikke i videoerne, man kan bare høre råb eller andet. Det er ikke, overhovedet ikke opstillet. Nej, nej, slet ikke. Nå, jeg tror jeg spawner ved Chichin. Nej! Nu er jeg så svært at dø. Jeg tror aldrig, at jeg har så dårligt sko. Dammit! Er vi vinder? Nej. Måske ikke. Ja, vi vinder? Nej. Det gør vi så overhovedet ikke. I forhold til, der er stadig 100 eller andet, og nu er vi nede på 32. Nu er det vildt. Men det er sat med en Skype orgy. Der var sådan 10 stykker eller sådan noget derinde. Sådan Michael, hvis du ser det her, jeg er ked af, at jeg ikke kunne være med. Åh, jeg tog et dog tag for en. Ja! For godt for music. Ah, okay. Nå, vi vinder. Ej, det var Udibu igen. Udibu. 0-5 til ham. Det skal lækkert. Han har en delfin på sin tag. What? Og han er kun level 10. Hvordan fanden har han fået det? Men han er jo M-10. Det er det. Cha-ching, han er AFK. Okay, en forklaring. Cha-ching går ind med M-10, ja. Ikke... Åh, det var det, hvor vi tabte den der. Og jeg skriver lige til Son Michael. Hvem er det? Det spurgte du så bare ikke om. Ja. Jo. Hvad fanden er det? God, hvem er det? Jo. Mange bjude. Du. Så, der kan vi, okay,
komme lidt videre med professional Russian.